Jeg er blevet inspireret af min storesøster, fordi hun har taget skolen seriøst og fået sig en uddannelse, og derfor har jeg valgt at tage HHX. Jeg bliver meget inspireret af humor. Det gør, at jeg får nemmere ved at gå ud i verden og måske ændre lidt på nogle ting og se nogle gladere mennesker. Jeg er inspireret af Dwight Howard, en NBA-stjerne i USA. Og det, jeg bedst kan lide ved ham, det er hans stunk, så han jubler senere. Og jeg jubler ligesom han, og han jubler sådan her. Ja! Hold da op. Nu kan jeg så sige velkommen til intet mindre end en verdensstjerne, eller det er i hvert fald tæt på. Han er nemlig blevet headhunted til en helt ny film i Cannes, ganske enkelt, fordi han er den mand i verden, der ligner skuespilleren George Clooney mest. Welcome, Mr. Clooney, har man lyst til at sige. Thanks a lot. Jeg kan også bare sige velkommen, Poul Dalsgaard. Tak, du hører mig sige. Hvad er det for nogle reaktioner, du får, når du går på gaden? Lad os lige tage herhjemme først. Hvad siger folk til dig? De er mange forskellige sjove. Folk kommer hen og siger bare, de synes, du ligner, og nej, hvor du ligner. Og andre, de kommer hen og siger, har du nogensinde været tæt på ham? Eller, og hvis det så er i udlandet, så kommer de sådan endnu tættere på, kommer hen og spørger om autograf. Og så tror de simpelthen, du er George Clooney? Der er mange gange, hvor jeg er blevet sådan forvekslet med ham direkte, hvor folk kommer hen og beder om en autograf, eller kommer hen og beder om at få taget et billede, om det er i orden. Og i Asien, der går de helt amok, når de ser dig. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker med dem derovre. Altså, vi må ligne hinanden mere, ja, med asiatiske øjne, ligesom vi måske synes, at de ligner hinanden mere. Men altså, i Asien, der er det meget udbredt. Og vi har blandt andet været ombord på en turistbåd i Singapore Havn, hvor vi sejler rundt på den her båd, og så pludselig stopper de båden, fordi han annoncerer, at der er very famous actor on board. Og så er det bare Poul. Og jeg vidste ikke, hvem det var, så vi kigger også rundt og begynder at lure lidt på, hvem det nu kan være, indtil, ja, han kommer hen og spørger om, ja, vil have taget et billede sammen med ham. Og der valgte jeg altså at lade dem gå i troen. Ja, ja, og nogle gange må det også være lidt fedt jo. Bare lige at fornemme, hvordan det må være at være Mr. Clooney. Ja, ja, ja. Det er nu ikke. Ja. Men nu er du jo så altså kommet med i en international film, hvor du skal spille Clooney. Og det kan du jo blandt andre takke din kone for. Hvordan, ja, har hun fået dig ind i sådan en film? Jamen, jeg har været i forskellige år har jeg været typemodel ved nogle modelbyråer. Og i den anden er blevet taget mange forskellige fotos af mig. Og nogle af dem, det har så været sådan nogle rene, som det skulle, jeg skulle ligne ham. Og dem valgte min søde hustru så at sende til nogle lookalike agencies og tilmelde mig nogle konkurrencer, hvor jeg skulle prøve at ligne ham, ikke? Og vandt så nogle af dem. Og de så kom rundt i systemet, så pludselig en dag så blev jeg ringet op af et lookalike agency i England, der spørger, om jeg vil være med i den her spillefilm, en amerikansk spillefilm, som skulle optages i Cannes. Og du må jo nærmest have troet, det var en joke, eller hvad? Jeg er jo sikker på, at det var en joke. Ja. Jeg har nogle venner, som sagtens kunne finde på at lave sådan en joke der. Så jeg var meget, meget skeptisk, og der gik lang tid, før jeg selv troede på det. Indtil en dag, der kom en kontrakt, og der kom flybilletter, og så begyndte det ligesom pludselig at ligne noget. Ja. Og så er det jo noget med, at de kunne jo også have hyret George Clooney, men det var en lidt anden prisklasse, I, ja, har. Der, ja, er stadig forskel. Ja, der er en lille forskel. Ja, okay. Der er en lille forskel. Jeg synes lige, jeg arbejder på det. Ja, okay. Jeg synes, seerne skal have mulighed for lige at se et klip fra den film, du, ja, spiller med i. Ja. Like it work. Training day. I'm not Ethan Hawke. I get it all the time. Right, yeah. I'm not George Clooney either. Was George Clooney? Nah, I don't think so, no. He said he was. Altså, man kan jo, ja, folk er jo forskrækket over det. Du har et eksempel med en russisk milliardær, som også gik en lille smule amok, da han så dig. Ja, det var sjovt. Jeg var med i nogle scener, og den scene, vi lige så her, det foregik ud på terrassen foran Hotel Majestic under filmfestivalen i Cannes. Så Majestic og de andre hoteller var egentlig lukket af og kun anvendt til filmfolk. Og den her scene, den varede en 3 timer, vi optog den, og undervejs, der var der mange mennesker, der sad og spiste, som egentlig var statister, uden de selv vidste, hvad det var, de var med i. Efter optagelserne, der rejser den her russiske milliardær, filmmilliardær, eller han sender sin sekretær over for at spørge, om